De fleste mennesker har oplevet at stå ude en mørk aften, langt fra byens lys, uden månelys, og betragte stjernehimlen. Og når man gør det, så er det næsten uundgåeligt, at man får øje på det lysende hvide bånd, der strækker sig over himlen, nemlig Mælkevejen. Vi kender alle sammen og har hørt om Mælkevejen, men det store spørgsmål er, hvad er Mælkevejen egentlig? Og det er det, som jeg vil beskæftige mig med i mit foredrag i dag. Jeg vil komme ind på, hvor stor Mælkevejen er, hvordan den egentlig ser ud, hvordan strukturen er, hvad den indeholder, og så vil jeg til sidst omtale lidt om, hvor gammel Mælkevejen er. Og allerede for omkring 400 år siden, ja, der var det Galileo Galilei, den italienske astronom, som var den første, der rettede et teleskop mod himlen. Da han gjorde det og havde kigget på Mælkevejen, ja, så fandt han ud af, at Mælkevejen består af stjerner. Så det er stjernerne, der fortæller Mælkevejens historie. Men vi skal først se på, hvordan Mælkevejen egentlig ser ud. Og det kan være lidt af et problem, fordi de billeder, man ser her, vi ser Mælkevejen, som den er optaget med et kamera på jorden. Men når man så skal finde ud af, hvordan Mælkevejen egentlig ser ud, ja, så svarer det til, at man sidder hjemme i sin stue, kigger ud af vinduet og forsøger at regne ud, hvordan ens eget hus ser ud. Så lad os forestille os, vi har et rumskib, der kan rejse langt væk fra Mælkevejen, og så betragter vi Mælkevejen. Her ser vi en anden galakse end Mælkevejen, men det er faktisk sådan, vi forventer, Mælkevejen ser ud. Det er sådan, det vores målinger antyder. Vi ser flere komponenter. Vi ser en lang skive her, hvor man kan se støv og gas. Og i centrum af den her skive har vi det, vi kalder den centrale bule. Det er altså der, det er det, som alle stjernerne i galaksen kredser om. Og hvis man kigger rigtig godt efter, det er meget svært at se på det her billede, hvis man kigger rigtig godt efter, så kan man se en svagt lysende bånd af stjerner, der faktisk har en nærmest kugleformet fordeling rundt om galaksen. Og jeg vil komme ind på, hvad de her forskellige ting er, og jeg vil komme ind på stjernerne. Så hvis vi i vores rumskib nu rejser væk fra den her skive, vi så skiven før her, vi havde den centrale bule, hvis vi rejser op over skiven, ja, så vil vi se noget helt andet. Så ser vi nemlig noget med, vi kalder det spiralarme her. Vi ser galaksens centrum, der ligger herinde, lyser kraftigt. Vi ser røde, lysende områder. De områder er steder, hvor der foregår stjernedannelse. Der bliver altså dannet nye stjerner i de her områder. Og vi kan se, at der er forskellige farver, og det er et udtryk for, hvad det er for nogle stjerner, der er der på det tidspunkt. Og det er det, vi skal kigge på. En central del af det, man har fundet ud af, om faktisk rigtig mange af de galakser, der er i universet, de store galakser, det er, at i deres centrum, der befinder der sig et sort hul. Og det samme gælder for Mælkevejen. I Mælkevejens centrum, nu skal vi huske, det her er ikke et billede af Mælkevejen, men en anden galakse, men inde i centrum af Mælkevejen, der har vi et sort hul. Og det er tyngdekraften, der styrer, hvordan sådan en galakse her opfører sig. Og det er også tyngdekraften fra det sorte hul, der styrer, hvordan stjernerne bevæger sig i det centrale område. I Mælkevejen, der er det sorte hul så tæt på, at vi kan måle stjernernes bevægelser rundt om det præcist. Og her, der ser vi et eksempel på det. Mælkevejens centrum befinder sig lige her. Vi ser stjernerne målt over en periode på ca. 14 år, hvor de bevæger sig rundt derinde. Vi zoomer ind nu. Og man har fundet ud af, ved at måle de her nøjagtige baner og benytte lovene for tyngdekraften, så har man fundet ud af, at Mælkevejens centrum, det sorte hul, der er i Mælkevejens centrum, det vejer ca. 4 millioner gange mere end solen. Så det er altså en enorm tæthed af masse, der befinder sig derinde, der falder støv og gas ind i det sorte hul og udsender store mængder af røntgen og gammastrålen. Så Mælkevejen er simpelthen et system af stjerner, og vores egen sol og planeterne i solsystemet befinder sig i det her i den her galakse. Og Mælkevejen, hvis vi ser lidt på den i tal, ja, så har den en diameter på 100.000 lysår. Og der skal man huske, at et lysår, det er den strækning, som lyset med 300.000 km i sekundet kan bevæge sig på et helt år. Så det er altså et enormt stort system af stjerner. Solen befinder sig i en afstand på ca. 28.000 lysår fra centrum af galaksen. Og den bruger, ja, det er et stort tal, den bruger 225 millioner år på at kredse. Den er altså bundet af tyngdekraften til Mælkevejen. Den bruger 225 millioner år på at kredse rundt om den.
Og vi forventer, eller vi har målt, vi anslår, at der er omkring 200 milliarder stjerner i Mælkevejen PT. Det er vigtigt at forstå, at det, der har givet os informationen om Mælkevejen, ja, det er stjernerne. Det er primært studiet af stjernerne i Mælkevejen. Fordi vi har gode teorier for, hvordan stjernerne er, hvordan de udvikler sig. Så for at forstå, hvad er det, vi måler, der er vi nødt til at forstå, hvordan stjerner de opfører sig. Og vi starter her med at kigge på stjernebilledet Orion. De fleste mennesker kender det. Vi har det karakteristiske bælte, vi har skulderen, vi har foden hernede, og vi har Orions bælte her. Og jeg har valgt Orion her, fordi det er en rigtig fin illustration. For vi ser nemlig stjerner i forskellige udviklingstrin. Vi ser et område, hvor der bliver dannet stjerner. Vi ser en stjerne, der er sådan nogenlunde midt i dens liv. Og heroppe ser vi en stjerne, der er mod slutningen af livet. Og jeg vil komme ind på, hvordan det er, stjerners liv former sig. For det har vi brug for, når vi skal forstå Mælkevejen og Mælkevejens historie. Så hvis vi nu zoomer ind, vi starter med begyndelsen, når stjerner bliver født. Vi har altså Orion-tågen her. Og jeg vil faktisk lige bemærke også, at hvis man har en lille kikkert, en helt almindelig prismekikkert, så kan man gå ud en efterårs- eller vinteraften og kigge på det her område, at man vil faktisk kunne se, ikke helt i farve som her, men man vil kunne se en tåget klat hernede, som er Orion-tågen, hvor der bliver dannet stjerner. Men lad os starte med at zoome ind på Orion-tågen. Det gør vi ved hjælp af Hubble-rumteleskopet, som har taget det her billede. Og I kan se, der er forskellige indsæt her, hvor vi har zoomet ind på områder i forskellige områder i den her støv- og gaståge. Så stjerner det bliver altså dannet ud af støv og gas. Det er vigtigt at vide. Yderligere så kan man se mange stjerner rundt omkring i billedet. Det er unge, nydannede stjerner, som bliver dannet i den her, jeg kan godt lide at kalde en stjernefabrik eller en fødselsstue. For det er virkelig det, der er det helt vigtige omkring Orion-tågen. Her bliver der dannet stjerner. Og det vi kan se ved de her forskellige, det er de lidt forskellige stadier. Nogle af de her stjerner er sandsynligvis endda ved at danne planeter, så de får måske et lille solsystem. Og når stjernerne bliver dannet, ja, så det der sker, det er, at kernereaktionerne i det indre går i gang. De omdanner brint til helium, og stjernen begynder at lyse kraftigere og kraftigere i de første faser. Og når stjernen når sin sådan normale lysstyrke, kan vi kalde det, så brænder den det støv og gas rundt om stjernen væk. Det bliver blæst væk af strålingstrykket, og så dukker den ud. Så ser vi, at den dukker ud af skyen. Der bliver dannet mange flere stjerner, end vi umiddelbart kan se her, fordi de gemmer sig inde bag de her gas- og støvskyer. Vi kan ikke se dem, så skal vi observere i infrarødt lys. Hvis vi så går videre, det her det var, hvordan stjerner bliver født, eller de områder, hvor stjernerne bliver født. Så vil jeg prøve at vise, hvordan vi skematisk kan, eller vi fremstiller skematisk, hvordan en stjerne som solen, hvordan livsforløbet fra 0 til cirka 11, 12, 13 milliarder år, hvordan det forløber for solen. Så på den her figur, der ser vi solen, der for 4,5 milliarder år siden blev dannet ud af en gassky. Den trak sig sammen og begyndte at lyse med kerneprocesser. Og så den tid, der så er gået siden da, ja, der er der stort set ikke rigtig sket ret meget. Solen lyser med nogenlunde konstant lysstyrke. Det er forsøgt at vise det her på figuren. Den bliver en lille smule større, kan man se. Så solens lysstyrke vokser, solens radius vokser, og det sker på grund af kerneprocesserne i det indre. Den her omdannelse af brint til helium, den ændrer den indre struktur, og for at stjernen er i balance, for at den ikke eksploderer eller trækker sig sammen, ja, så er den nødt til at justere sin struktur, og det gør den blandt andet ved, at den ændrer størrelse. Og faktisk mod slutningen af dens liv, her for solen vil det sige 9-10 milliarder år, der er der ikke rigtig mere brændstof, der er ikke mere brint tilbage i det centrale område. Og der er sådan, der er nødt til at gøre noget dramatisk, for den får besvær ved at lave energi. Derfor udvider den sig meget, meget kraftigt. Og den tid, der går her til de cirka 10 milliarder år, det kan vi sådan sige, det er stjernens levetid. For når først stjernen er nået til udvidelsesfasen, ja, så er det måske kun en milliard år tilbage, når vi taler om stjerner som solen. Under udvidelsesfasen, der vil solen vokse og blive, ja, den vil faktisk nå næsten ud til jorden. Så er det nok slut med liv på jorden på det tidspunkt i hvert fald. Og efter cirka en milliard år vil de yderste dele blive kastet af. Og gassen vil blive spredt ud i rummet.
Og vi vil se kernen af solen i det her tilfælde, vil vi se, den vil blive blotlagt, og vi vil se en meget varm kerne, der lyser kraftigt. Og det er faktisk et helt generelt fænomen for stjerner, der ikke er alt for tunge. Så stjerner, der er måske op til 8 gange solens masse, deres livsforløb er cirka som beskrevet her. Og vi skal prøve at se, hvordan det ser ud fra andre stjerner, hvordan det ser ud, når de ender deres liv. Her ser vi 2 eksempler på det. Der findes tusindvis af eksempler, men der er ikke plads her på skærmen. Vi kan se Hourglass Nebula og Katteøjetågen på dansk. Det er 2 eksempler på, hvordan nogenlunde det vil se ud, når solen slutter sit liv. Så vi ser her gassen, som er blevet kastet af. I tilfældet her med Katteøjetågen, ja, der regner man med, at den stjerne, der var, før den begyndte at smide de yderste lag, at den vejede cirka 5 gange så meget som solen. Tilbage nu i centrum, der er der en stjerne, eller resterne af den her stjerne, som vejer cirka 1 solmasse. Så den har altså smidt omkring 4 gange solens masse ud i det interstellare rum, rummet mellem stjernerne. Og lige nu, hvis man måler på den, ja, så ser man, at stjernen den er cirka 80.000 grader på overfladen. Det var den slet ikke, da den så at sige levede sit normale liv og dannede brint til helium. Så det er fordi, vi har kastet gaslagene af, vi ser ind i de varme områder. Men det, der sker nu, det er, at stjernen den producerer ikke energi længere, så vi ser bare, at en stjerne, der køler af, udstråler sin overskydende varmeenergi ud i universet over en periode på, ja, i de her tilfælde vil det være flere milliarder år, før den når ned på nogle temperaturer, som vi kan sige er noget, vi kender, altså 2, 3, 4.000 grader varme. Så det er altså slutfaserne for små stjerner. Det er måske lidt forkert udtryk at sige små stjerner. Solen er kæmpestor sammenlignet med jorden, og 8 gange solens masse er endnu større selvfølgelig. Men der findes faktisk stjerner, som er måske 20, 30, 40, 50, op til 100 gange solens masse. Og de ender deres liv og deres livsforløb lidt anderledes. Her ser vi et eksempel på det. Det er Krabbetågen, som er resterne af en stjerne, der eksploderede eller først blev observeret fra jorden i år 1054. Det er en stjerne, der har endt sit liv som det vi kalder en supernova. Så den befinder sig herinde, resterne af den. Det er en neutronstjerne, kalder man det. Men sådan en stjerne, når den ender sit liv, så eksploderer den og bliver stort set tilintetgjort. Den kaster igen stof ud i rummet, ud mellem stjernerne. Alt det stof, der har været inde i kernereaktionsovnen. Så det har altså været igennem. Det er ikke længere kun brint og helium. Men nu består det også af andre grundstoffer. Ilt og natrium og kvælstof og uran og mange forskellige ting. Jern. De bliver spredt ud i rummet mellem stjernerne. Og det indgår faktisk i en cyklus. Fordi noget af det her gas vil møde andre gasskyer og støvskyer. Det vil blive optaget i de her støvskyer, og så vil det indgå i dannelsen af de nye stjerner. Og faktisk er det sådan, at alle de grundstoffer, der omgiver os her på jorden, alt det materiale, som jorden er lavet af, på nær brint og helium, alt det materiale, det stammer fra stjerner. Og det er det hele, vel at mærke, der stammer fra stjerner. Så på den måde, der kan man sige, at jorden og menneskene og livet på jorden, det er stjernestøv eller aske fra stjernerne, som har dannet livet. Så uden stjernerne, ingen liv på jorden. Ingen jord. Og et spørgsmål i den forbindelse, som jeg synes er interessant, det er, jamen vi ved altså, at vi skal have tidligere generationer af stjerner, som skal nå at lyse, de skal nå at dø. Hvor lang tid er det egentlig gået fra universet blev skabt, og til vi fik dannet solen? Vi ved jo, at solen er 4,5 milliarder år. Det kan vi måle ud fra målinger af vores jordklode. Så for at finde ud af det, ja, der har vi brug for at kigge på en ny type objekter. Vi ser her, det er syvstjernen Plejaderne, som alle kender, tror jeg, ude fra stjernehimlen. Den kan også ses om efteråret her fra Danmark. Vi har brug for stjernehobene til at fortælle os noget om, hvor gamle stjerner er, og hvor gamle specielt de ældste stjerner i Mælkevejen er. Fordi de ældste stjerner, de fortæller jo sådan set, hvornår Mælkevejen blev dannet. Og Plejaderne er faktisk ikke så godt et eksempel på det, fordi Plejaderne er en stjernehob. De er cirka 100 millioner år gamle, de stjerner. Men det, der er vigtigt omkring stjernehobe, det er, at alle stjernerne i stjernehoben, de er lige gamle, for de blev dannet på samme tid. Og vi ved fra stjerneudviklingen,
der ved vi jo, at afhængig af, hvad massen er, så går der forskellige tider fra stjernen bliver født, til den når den her udvidelsesfase. Så hvis vi kan finde ud af, hvad for nogle stjerner der er i stjernehobene, så kan vi også se på de forskellige stjerner, hvem der er nået til udvidelsesfasen, og ud fra det bestemme alderen. Og så kan vi få tal på, hvad alderen er, ved at sammenligne med teoretiske stjernemodeller, som vi har beregnet i computeren. Her var altså syvstjernen, og man skal bare lægge mærke til, at der er forskellige stjerner af forskellige lysstyrke. Det her er den, der lyser kraftigst, så det er faktisk den tungeste af stjernerne, som vi ser på det her billede. Den er noget længst, den udvikler sig hurtigst, simpelthen fordi den er tungest. Den kan have kraftig energiproduktion i centrum, meget kraftigere end de lette stjerner. Men når vi skal have fat i de ældste stjerner, så er vi nødt til at gå til en anden slags stjernehob. Nemlig dem, der hedder de kugleformede stjernehobe, og det er måske, når man ser det her billede, det er måske rimelig åbenlyst. Hvis man går lidt væk, så ligner det en kugle af stjerner. De bliver holdt sammen i den her kugle af deres fælles, deres indbyrdes tyngdekraft. Og det her, det er et eksempel på en stjernehob. Den her, den hedder Omega Centauri. Det findes i stjernebilledet Kentauren. Der er flere millioner stjerner i den her stjernehob. Og det, der kendetegner dem, det er, at de her stjerner, de er gamle. Det er lidt svært at se sådan ordentligt her, så man kan zoome ind, og vi kan prøve her at se på forskellige områder af stjernehoben. Så det her, det er altså ni forskellige områder, der er pillet ud af det foregående billede. Det tillader os at se på detaljerne. Vi kan vælge, lad os tage billedet her i midten. Der kan man altså se, der er små, svage stjerner. Der er stjerner, der lyser kraftigt. Der er også lidt forskellige farver. Og det er altså et udtryk for, at de små stjerner, det er de stjerner, der ikke er nået ret langt i deres udvikling. Det er de lette stjerner. Stjerner som solen. De er stadigvæk i den fase af deres liv, hvor de brænder brint til helium. De lidt kraftigere stjerner. Det var altså dem, da den her stjernehob blev født, vejede lidt mere end de andre. Så de har udviklet sig hurtigere. De er nået til deres udvidelsesfase. Og det er det, vi udnytter til at bestemme alderen. Så hvad er alderen? Ja, der findes ca. 150 kuglehobe i Mælkevejen. Og vi har faktisk fundet ud af, at de har stort set den samme alder, alle sammen. Cirka 12 milliarder år, måske med en variation på en milliard år til hver side. Så Mælkevejen er altså, solen var 4,5 milliarder år, men Mælkevejen er altså næsten 3 gange så gammel som solen. Så der har været flere eller mange generationer af stjerner, som har leveret det materiale, vi kommer ud af her på jorden og i solsystemet. Så det er altså en del af lektien, at Mælkevejen er virkelig et system af mange, mange, mange stjerner. Og for at summere op her, så starter vi altså med at kigge på Mælkevejen. Vi starter med at se den udefra. Nu bevæger vi os stille og roligt ind mod centrum. Centrum er her. Vi kan se gasskyerne, de mørke områder, hvor vi ikke kan se stjernerne. Det er altså der, hvor lyset ikke kan komme igennem. Vi kommer stille og roligt ind. Vi kan se en gaståge her, hvor der foregår stjernedannelse. Vi ser de forskellige stjerner. Nogle, der lyser kraftigt og får gassen rundt om sig til at lyse op. I forskellige farver, også forskellige materialer. Og her ser vi en kuglehob, der ligger ikke så langt fra Mælkevejens centrum. Igen en kuglehob med fantastisk gamle stjerner, 12 milliarder år, tusindvis af stjerner, som vi ser her. Og det er det, som jeg vil sige, der er hovedhistorien i det her. Mælkevejen, som vi ser her, Mælkevejen består altså af en kæmpe variation af objekter. Der er små stjerner, der er store stjerner. Den strækker sig over 100.000 lysår. Stjernerne kredser rundt om det her centrum af Mælkevejen. Og de tidligere generationer af stjerner, ja, de har leveret det stof, som vi alle sammen består af. Så næste gang man går ud, kigger på himlen en mørk aften, så tænk på det fascinerende, at vi er børn af stjernerne, og de stjerner, vi ser på himlen, ja, de ældste af dem daterer helt tilbage til kort tid efter universet blev skabt for 13,8 milliarder år siden.